til at nå. Så det fik du ikke med. Næh, jeg besluttede mig ikke at gøre det. Du bestemmer selv, om du har lyst til at snakke engelsk eller dansk. Men jeg har ikke tænkt mig at sige det. Snak bare dansk, det er nemmere. Okay, så kigger jeg på. Så må vi se, hvordan det går med New Active. Men jeg skal huske, at der er delay på jo, så jeg kan ikke bare sige noget. Oh, that is nice. That is shiny. Okay. Start on with a charge attack. Godt valgt. Oh. Pis. Pis. Nej, jeg har ikke tis på min hoved. Nå. Oh, du skal bare have bagt nogle frikandeller i dag. Nå, oh, okay. Bagt? Hvad laver jeg? Jeg skal. Der er nogen, der bærer deres frikandeller. Hvad? Der er nogen, der bærer deres frikandeller. Ja, altså, jeg bruner dem lige på panden først, og smækker dem bare ind i ovnen, så jeg tager hurtigt, før det er færdigt. Okay. Pis, fandt du på den igen? Husk nu counter guard breaks. Ja, det er bare, det går så hurtigt, det der pis der, mand. Ja, yeah, I know. Det er jo derfor, du skal prøve at have dit hybrid arm op så hurtigt som muligt, så er det jo lige meget, fordi du highlander. Ja. Det handler om trader. Pis! Hvad er det her? Dumme dyr. Uff. Ny Orochi er rigtig god nu. Uff. Du ved godt, du kan godt heavy, hvis du mister dit... Ah, fuck, det går hurtigt, det der. Det er jeg ikke vant til. Det er med Assassins. Men du skal også have lavet af med at gå ind i den second combat stand, kunne jeg lige have sagt til dig, fordi... Ja, det går. Assassins... Jeg tænkte, jeg kunne sparke hende væk på snap out af et sådan der. Men Assassins er bare for hurtigt til, at du kan nå at reagere. Så jeg anbefaler at get dit hyper armor op så hurtigt som muligt. Yes. Og trade med hende, det er den eneste chance, du måske har. Hvis du misser dit charge... Det der... Uff. Hvis du misser dit charge heavy, så kan du altid prøve et heavy oveni igen. Det plejer altid at være forvirrende. Holy shit. Ja, det gik hurtigt. Du havde ikke en chance der, tror jeg ikke. Nej, det virker da ikke sådan. Du er nok ikke lige vant til så hurtige angreb. Det er jo det. Nej, det er ikke. Det er sådan lidt, hvis hun ikke er så hurtig, og hun bare kan komme sig igen, så jeg får ikke en chance for angreb. Hun har jo intet hybrid armor, det er derfor jeg mener, at du skal have hybrid armor op. Når du rammer hende... Jeg kan ikke først, fordi hun angriber bare hurtigere. Det er derfor, du... Jeg kan ikke nå at klikke på den der crushing counter, fordi... Så lad være med at prøve crushing... fucking... Så lad være med at prøve crushing counter her, eller parry her. Igen. Hvad skal jeg så gøre? Fordi jeg når ikke at gøre noget, før den næste angreb er på vej. Jamen, hendes angreb er kort, de er dine angreb, ikke? Så du kan med lethed bare klikke ind light, og så bagud, så hopper du på trin bagud, og så kan du allerede dit hyper armor på, og så kan du jo svinge som en gal, og så må du jo håbe, at hun ikke parryer, hvis hun parryer, så er det bare... Okay, så er det ikke det angreb igen. Ja, altså. Hendes fordel er, at så længe du ikke har hyper armor på, så kan hun nå at gøre en masse skade. Det er samme fucking med Warden, han har heller ikke hyper armor på. Så hvis du får ham midt i hans combo, så vinder du, fordi du kan trade mere skade, end han kan nå at gøre. Det er selvfølgelig rigtigt. Og det er det med Highlander. Hvis du får en cross encounter eller en parry, det er bare en ekstra plus. Hold øje med din stamina. Pis. Hvad var der, mand? Er du dum eller sådan noget? Light heavy. Uff. Laver du, mand? Dumme dyr. Jeg snakker til Highlander. Ja, det ved Jeg klikker på Godbreak. Men han er... Han snuser bare til ham i stedet, for det kan godt være, han kunne lige lukke... Du har en kort Godbreak mode. Igen, du fik ham masser af gange der. Nu ved du, han er light happy. Han kan ikke finde noget. Lad det være. Oh, yeah. Oh. Har du lyst? Uff. Åh, dit stamina.
Ja. Åh, det var alligevel godt. Altså, det er sådan lidt... Hey, wow, what the fuck, hvordan ramte den, ikke? Ha, tag din bitch! Sådan. Åh, jeg så godt, hvad du mente nu. Åh, crushing counter finisher! Nice! Så, du er lidt bagud, kan jeg godt. Jeg er meget bagud, det er irriterende, det må jeg indrømme. Det er sex, og det er det. Ja. Så kan du sidde og glæde dig til at se, hvad der er, jeg mener. Selvfølgelig. Men jeg kunne godt se, hvad du mener med den. Men det var fordi, han var midt, det var, fordi han var midt i sin dodge animation, så jeg tror, at angrebet kunne ikke ramme der. Ja, okay. Åh, du brød fedt der med en... ja, det var godt. Oh, du kan godt lide din cross, eller dine unblockables. Men de er altså ikke hyper armor på, så det er altså double edged swords. Det skal du huske på, Manu Active. Ja. Der blev du godt breaket i den. Uff, en light parry, det er godt glad. So sexy. Jeg glæder mig til... Fuck me, boy. Ja, jeg så for sexy det var. Han fik lige en med benet. Det er dejligt. Det er lidt underligt, hvorfor der ikke er lyd på det her. Bare der vil være, så skal han. Tell me, boy, how does that taste? Sword twist damage. Thanks. No, you don't. Haha, take that, boy. Oh my god, der er så meget delay på. No. Jeg prøver bare at guardbait mig. Som om det er det eneste, han kan eller sådan noget pis. Det kan man sgu ikke videre med. Mister ikke fucking små liv. Det er jo fordi, du bliver ved med at svinge med dit svær, hvilket er Highlanders ting. Ja, det er fordi, jeg er sexet, det der. Ja. Altså, og det er det, min pointe er. Highlander, du er ikke en Valkyrie. Så du har ikke det der med, at du har... Nej, nemlig, jeg så du har... Så du har ikke det der move, hvor du kan hoppe tilbage og være i en næsten sikker bubble. Intet er sikkert, det er spillet. Men Highlander... Highlander, han er bogstaveligt til bare the dude who never stops swinging. Så kan man selvfølgelig tale sig, om man har noget lyst til det. Swing to the right, swing to the left. Ja. Jeg er imponeret over, at du er virkelig glad for dine lights. Og det synes jeg, du skulle... Men jeg er ja. Jeg vil give dig godt råd. Pas på med at være... Du er lidt glad med dine lights. Og lights er altså ikke særlig hurtige. De er de langsomste lights i spillet, tror jeg faktisk. Så hvis du bliver parry... Ja, jamen det virker indtil videre, men det er jo fordi det er low levels. Ah, det er fordi jeg er god. Okay, så kan jeg også sige det. Men pointen, hvad jeg prøver at lave... Pointen, hvad jeg prøver at lave menu active er... Dine lights, hvis de bliver parryet, så får du en heavy i hovedet. Heavy, ja. Så får du kun en light i hovedet. Og igen, Highlander er alt om trading. Ja. Så... Det er bare det der high bar, når det kommer rimelig sent. Med det samme, du har gjort... Jeg forstår det ikke helt. Men right, med det samme, du har gjort en light. Du kan altid starte op med en light. Men så kan du svinge med en heavy, som også får high bar. Det er jo altid den sæk... Du kan hellere jeg laver light heavy, end jeg laver light light heavy. Bare for at udvikle dine combos, så de ikke bliver for udsigelige. Eller for eksempel slutte dine to lights af med en heavy top up. Heavyen... Anden heavy og tredje heavy har altid hyper armor næsten med det samme. Det er i hvert fald hurtigere end normalt. Og hvis de er allerede blevet ramt med et light, så er det heavy. Det kan de gerne bruge at block. Hvis de prøver at parry det... 7 ud af 10 gange, så synes jeg, at de fejl parryer. Og jeg er jo rigtig høj kronring, så det er jo bare lige det. Men... Igen... It's your match. Your experience. Det er sådan, du bedst lærer. It's my gimp I'm beating. I'm beating this gimp. Oh, Aura Musha. Mushy. Ja, ja. Det skal nok være interessant. Jeg krydser lige indkøbslisten af. Hvor er jeg flet? Swing it to the left and swing to the right. Okay. Ha! Boop! Take that. Oh, det lyder allerede som en god start. Åh, ikke just. Det skifter meget hurtigt. Okay. Ja. Jeg ser nogle dårlige trades i hvert fald. Peace. You can have come. Ah, du kan virkelig godt lide de der unbreakables. De er sexet. Det er de. Men det her, det gik ikke så godt. Nej, fucking uff. Han bollede mig i numsen.
Han er, hvis... På den, ikke på den måde, jeg kan lide det, fordi nej. Jeg kan lide nogen måde. Yeah. No homophobe, of course. Og, hold øje med den Aramushi, jeg tror, han er rigtig all block happy. Ved du, hvad det betyder? Ja, det kan jeg godt se, hvad det betyder. At du kan faint ham ind i det, og så kan du få enten et fri guardbreak, eller du kan lave et unblockable i hans hoved, jo. Unblockables, dem kan han ikke blokke med det der C. Uff, counter crush. Haha, take that bitch. Uff. Ja. Virkelig. Jamen, altså, han øver sig en karakter. Okay, nu, ligesom om det er gået af. Ned. Det er fordi, han blev ved med at trykke C. Get wrecked, bitch. Oh, fuck you. Hey, how does this taste, bitch? Ha! Take that. Huh? Lie still, bitch. Oh, okay, på den måde ment. My power. Ja, altså, der er så meget delay på, så når du siger alle de her ting der, så er jeg sådan lidt... Hvad sker der? What? Han står for Tesla, hvorfor sker han sådan? Ja! Yeah, jeg tror... lidt tid, så siger ah, oh, derfor! Jeg tror, vi er 10 sekunder bagud i forhold til, hvad der sker på din skærm. Ej, det er ikke lidt meget. Ja, det tror jeg, men det er også fordi, du har dårlig internet lige nu, så det giver jo mening. Ja. Yeah. Uff. Okay, han har da et hjørne, men jeg ved ikke, om du er ude af det. Nu er du. Pist. Men det, jeg siger, er nu parry han der kun. Ja, det skal han fandme på. Ja. Det er derfor, jeg siger, at du skal passe på med dine lights, fordi hvis han parryer dem, så får du jo mere skade, end du har brug for at få. Og du har igen ikke særlig meget liv i forhold til en normal heavy. Nej, det er selvfølgelig. Men du har mere skade, end han har. Så prøv en heavy, heavy combo, og prøv at minimere de her all blocks, hvis han er for tæt på. Du har selv mere rate. Det gik stærkt! Okay, nu glæder jeg mig. Holy shit, det gik stærkt! Good fight, mate. Good fight. Du mistede det endte liv! Var det et slag, du kun to? Jeg tror et slag. Nu lige tjek. Kan jeg tjek? Ja, det kan jeg. Okay. Jeg har lige lavet en instant repeat, så du... Altså... Dude, don't do that. Oh my god. Nej, det var to slag. To slag fik du. Jeg har så godt glemt af. Okay. Vi må lige miste noget, men det er også lige meget. Okay, du har kun taget et slag, så det er lige meget. Oh, nice. Jeg tror din top unblockables er hurtig, har længere range end din side. Ja, men de kan skade også lidt mere. Ja, nej, de skader. Fik en effekt. Ja, din unblockables er kun 40 skade. Din heavies for siderne er 35, og din heavies på toppen er 45. Så det er simpelthen det mest skade, du kan gøre, det er 45. Top. Og det er også derfor, jeg elsker at slutte af med en top heavy, fordi den gør så ondt! Mm, og det gør jeg som regel unblockable, fordi... Ja, men det er kun 40 skade. Og dog, det er consistent hurtigt 40 skade. Det er mindre, når det er unblockable. Du skader mere unblockable for siderne, men de er også lettere at undvige, tror jeg. Men man skader unblockable mere end heavy, eller mindre end heavy? Side heavy'erne, der skader de mest. Top heavy, der skader de mindre. Okay, så det vil sige, en unblockable fra toppen skader mindre end en heavy fra toppen? Ja. Mens en unblockable fra siden skader mere end en unblockable fra... Ja, og forskellen er 5. Men 5 er også meget. Wow. Det vidste jeg ikke. Ja. Det er fordi, jeg satte skade til, så jeg kan faktisk se, hvad jeg gør skade og selv tager. Det hjælper mig rigtig meget med at lave en combo, så jeg kan få den mest maksimale skade ud. Ja, det giver mening. Ja. Jeg skal også lige sætte til, så. Ja. Og nu musha igen. Ja, han kommer ikke til. Han er på samme level som du er, og jeg tænker ikke, han har tænkt sig at spamme den der all block så meget som den her gang. Men hvis han gør, så ved du, hvad du skal gøre. Selvfølgelig. Don't. Oi. Oh.
Åh, prøv at guardbreak derud. Pis! Døde du? Tykke dyr. Er der ikke noget med, at han er den tynde? Du må selv være, kan du. Du kan godt lave en heavy... Åh, jeg så, hvad der skete. Når du misser dit charge attack, så kan du godt poppe et heavy ind, så du får lidt ekstra range. Ja. Prøv det, hvis du misser. Those light combos are hurtig. Det kommer ikke. Åh, det er for sent at se. Du glemmer din heavies. Hvorfor helvede kan jeg... Som om min range den bare er uendelig lille. Nå. Det kan føles sådan, når du ikke rammer. Men han står også og dodger rundt som en eller anden fucking monkey. Han turtler lige nu. Venter på, at du laver en fejl. Yep. Ja, han er gået i turtle mode. Han har ikke tænkt sig at slås med dig. Han ved, at du kan outtrade ham, når det skal være. Fucking tag den bitch. Ja, altså ikke unblockable heavy, men det virkede jo. Åh! Oh. Nu er der en range der. Ah, pis! Tom, no, tæsk. Er du død? Ja. Er du? Åh, pokkers. Åh, jeg ser, hvad du lavede. Åh, du skal passe på med dine all blocks. Eller, ja. Fordi, igen, det er en combat stand kun for skade. Intet defense, og en hurtig karakter som Aramusha eller andre assassins, de æder dig til frokost, når du viser den der ting. Man mener, du er vildt god til dodge og ser, hvor angrebet kommer hen, så du kan dodge til den rigtige side. Så enten får de et guard break på dig, eller så får de et light eller heavy skade, inden du kan nå at reagere. Ja.